是没看见你这种人，你这是市里那种人，看你开始变，这家还没收东西，你这家不是那么爱说呢，什么爱不爱你呢？昨天你找了个那么说呢，我说呀。Undskyld, jeg lægger lidt, men jeg er ved at få fikset det. Ja, men jeg vil lige starte med at sætte det op. Så jeg skal lige til noget bedre gear på her, for der er ingen magt, der har gået af, fordi jeg er pisset det. Men ja, herude der er Irene, så du kommer selv med her. Og ja, det er jo sådan som fire, så ja, det kender jeg nok godt. Så der er de over. Nå, herinde der er Ninerne. Og ja, David eller Rune, hvis I ser eller med det, eller Mikael Fæld, hvis I ser med derude, så kan jeg, vil jeg bare lige sige, at alle de gjorde den her. Ja, okay, så skal vi spørge det. Åh, min her pisse, den er kaldt nu. Men ja, herude der er men den viser vi kigger det endnu. Oh shit, jeg lægger det endnu. Sorry, fordi jeg lægger. Men ja, jeg har fået mere pisse her, det er mega fedt. Ja, det er bare sådan en virkelig fedt godt video, hun husker dig. Jeg er tæt på de 100 svar. Der giver et like og subscribe mig.